Selma, onkel Dan er under angreb af den frygtindgydende Günther. Jeg tager til Bornholm for at hjælpe ham. Men fader, hvad hvis der sker der noget? Jeg tager triamuletten af modighed for beskyttelse. Hvis du ikke hører fra for en måned, send Luca. Bare rolig, Selma. Triamuletten af visdom lover, at kongen kommer sikkert hjem igen. Nok med det. Mit skib sejler ved daggry. Gad vide, hvad der er til middag. Nej, mand! Jeg er så sulten. Jeg kunne spise en oktorokke. Ej, en hel måned er gået, og der er stadig intet ord. Jeg er sikker på, at han nok skal klare det. Ja, den gamle Günther har intet imod kongen. Luca, gå over til Bornholm og find min fader. Fedt, jeg kan ikke være med at springe nogle dragoner. Vågn op, Ida. Vi skal til Bornholm. Fint nok, kære. Jeg tager triamuletten af visdom.